Godmorgen alle sammen. Velkommen til en ny dag. Jeg går og lige spiser toast, som jeg lige har lavet hjemmefra. Mega lækkert. I dag, der står den på skole og på madlavning i aften for Lost Family, så de kan få noget at æde. Nu er på vej i skole, og det skal nok være en god dag. Måske bliver det en lidt lang dag, for jeg synes ikke rigtigt, vi har noget, der sådan er afslappende. Udover at vi skal starte ud med mediefag, eller jeg skal starte ud med mediefag, det er mit valgfag nemlig. Så det skal nok blive godt. Ellers så, ja, så skal det rigtig ske med i dag. Så det skal nok blive fint. Det meste af bloggen kommer nok til at bestå af, at jeg laver mad i aften. Så den skynder jeg mig lige over vejen her. Og jeg er over vejen. Men ja, vi ses jo nok senere. Halløjsa. Ja, jeg har faktisk fået lidt tidligt fri i dag, eller jeg har taget lidt tidligt fri i dag, fordi at jeg simpelthen skulle til tandlæge. Fordi min mor ville meget gerne have, at jeg skulle ringe til tandlægen, så jeg kunne nå at få en tid, inden jeg blev 18, fordi det skulle jeg have. Og det havde de også sagt, de havde bare ikke lige kontaktet mig endnu, for grund af corona og det her fisk. Jeg ringede til tandlægen i en lille pause, så ja, så sagde de, om jeg kunne i nogle tidspunkter i dag, så var jeg sådan, det kommer an på, når det er. Og så sagde de 12.50, og så tænkte jeg, ja, en halv dags fravær, det går nok, håber jeg. Så jeg smuttede en stor pause i dag, og så har jeg misset en halv dag. Men jeg har været til tandlæge, og de sagde igen, at mine tænder var simpelthen så fine, fordi at det har de altid været. Og jeg har aldrig haft et hul eller noget som helst. Ja, jeg er stolt, jeg ved det godt. Men det er jo mega lækkert. Og så er det overstået, så skal jeg først til tandlæge igen om 2 år. Så det er jo bare super. Men ja, så det er sådan dagen er gået hen og blevet lige nu. Og nu skal jeg hjem, og så skal jeg lige slappe af, og så skal jeg lave mad. Så ja, det er super. Nu skal vi lave pasta. Jeg har lige smidt det hjemmefra, og så har jeg lige fyldt vand i den her, fordi så koger det hurtigere. Så skal den bare lige tændes. Slå den. Ikke sådan der? Ja. Yeah. Skidert. Jeg har jo 420 gram pasta til 4 personer. Fuck, det er 425. Faktus. Jeg skal lige kunne finde at åbne den her. Sådan her. Så skal vi bare ned i gryden. Så er der pølse hernede, hvor det er. Så skal vi egentlig bare have noget vand op i dem. Så skal vi koge. Ja, det er lidt forskelligt. Pølsen er det, som bare er færdig, og pastaen det er en... Det kommer an på meget, hvordan... Hallo? Det kommer an på, hvordan du vil have den. Hvis du vil have den helt... Kiss me! You need to feel me! Nitrasko! Han er faktisk ikke ret god på. What a dose! Så ja, så bare koge det der, og så er det done. Tak til kameramanden i dag. Vimmers, ja. Yes. Så. Hej. Og det er noget, jeg snuser, som er sådan, at de begynder at spike og sådan noget, ikke? Så er det fordi, de har fået for meget. Vi har fået lavet pasta og pelt, jeg har fra Benjamin her. Benjamin var mest plakkehaver med i dag, han hjalp mig ikke med så meget. Fordi jeg tænkte, at i dag kan jeg godt lige klare det. Men ja, jeg fik ham til at være kameramand heldigvis. Men ja, jeg er færdig med at redigere nu. Jeg har haft en mere stille og rolig dag, end jeg troede. Fordi jeg skulle til tandlæge lige pludselig.
eller jeg valgte at skulle til tandlæge, fordi der var en tid, så det var meget rart. Og i morgen går det løs, så skal jeg til 18 års. Det er faktisk tredje gang, han har prøvet at holde den her 18 års på grund af corona, så er det bare, ja, skulle blive udskudt. Så jeg glæder mig sygt meget til i morgen. Det bliver mega fedt. Jeg skal lige skole først, og så skal jeg lige træne, hvis jeg kan holde fokus. Og så skal jeg hjem og lave en gave sammen med Mario. Så skal jeg lave gaven, så får jeg at se gaven i morgen, hvor der er mange, der har spurgt, eller der er nogle stykker, der har spurgt, hvad den gave egentlig var. Det er en sygt fed weekend, forhåbentlig. Så det skal nok blive godt, det hele. Har noget at se frem til, det er altså godt. Ja. Ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis du godt kunne lide videoen, så subscribe, eller like, hvis du godt kunne lide videoen. Hvis du gerne vil følge med, så subscribe. Hvis du godt kunne lide den her video, så må du også gerne subscribe. Der kommer sikkert flere af dem. Og ja, så ses vi jo egentlig bare i morgen. Bye bye. Vi gør den her.